Vi søger alle lyset. Nogle som miniatyrer i Guds mummespil. Andre som journalister på almægtige aviser. Nogle som artisaner, skøre, skødehunde, ægte folk og havenisser. Alle rejser vi mod lyset, men kun få af os når der til Petersport. Kun få af os når til enden af gangen. De fleste af os er fanget midt imellem, med kun lidt lys og lidt mørke, uden at kunne komme hverken den ene eller den anden vej. Projekt Heliopolis Lyses by står i lysets tjeneste. Det er den platform, den dør, den udbygning, som du kan nå at stå på, gå ind i eller gå ud på. Det er den lysende stjerne, den krykke, det kompas, du kan følge eller støtte dig til. Det er den evige kredsen omkring det ægte, det autentiske, det inderste, det dybe, det endelige. Det er dit og mit. Det er den endelige kunstneriske drøm. Det er himlen og helvede. Det er det mål, vi altid stræber efter, men aldrig når. Det er alting og ingenting. Det er noget, vi frygter og noget, vi elsker. Det er alle os, men samtidig ingen. Der var engang en mand, som gik ned ad en bakke. Hans øjne var som safirer, og hans gang var en umiskendelig glide ned ad blomster og græs. Da han endelig nåede til enden af bakken, mødte han et publikum. De sagde til ham: "Hvor kommer du fra?" Han svarede: "Jeg kommer fra lyset." "Hvorfra?" spurgte de. "Fra Heliopolis lysets by, og I er inviteret."